Goddag, mit navn er Gunnar Laugesen, og jeg er opfinderen af Vandan drypvandsanlæg. Vi ser her Vandan Klimat, der er fremstillet siden 1979. Vandan består af en vandbeholder med indbygget svømmerventil, så man hele tiden har konstant vandniveau her. Herover har vi gødning i en dunk, som står på hovedet, så man hele tiden sørger for, at der er konstant gødningsniveau her. Her har vi så en slange, 5 meter lang, hvor i gødning løber, sådan at overgødning er forhindret. Her kommer vand samtidig, og de mødes her i industriet. Og hele reguleringssystemet i Vandan er, at heroppe, hvor vandet står, der løber vandet ikke ud, og jo længere vandet, eller indløbsvævet er nede, jo mere vand løber det ud. Og systemet er sådan opbygget, at når blandebeholderen her er fuld, bliver der udvandet en portion ved hjælp af den togrenede hævert. Specielt hævert, hvor vandet drypper ned. Man kan hele tiden følge det her ved inspektionshul, kan man se, at det drypper ind, og er der noget galt, løber det ud her. Og man kan til enhver tid teste anlægget, gå hen og trykke her, holde for hullerne, og se, at alle drypstederne fungerer. Samtidig med, at vandet drypper ned med gødning fra 0,5 til 2%, tilføres luft ned til planteroden. Og det er simpelthen drypvanding